Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I den her video skal I se mine tre games i den turnering, jeg spillede her forleden. Jeg var nemlig blevet inviteret til en turnering af Activision, hvor det var, at vi skulle kæmpe på det her Rebirth Island map, som er det nye map i Warzone, som er et gratis Battle Royale-spil, som Call of Duty og Activision har lavet. Jeg spiller selv rigtig meget Warzone, og det gør jeg selv ind på Twitch, så hvis I ikke har set det, så synes jeg, at I skal gå ind og se det. Twitch og TV's Custom Jack Style. Og vores team flækkede rigtig meget, og vi vandt også turneringen. Så nyd videoen, husk nu at smide et subscribe, fordi der er rigtig mange af jer, der ikke er subbet. Og så smid et like og en kommentar, hvis I godt kunne lide videoen, hvis I gerne vil se flere af dem her. Vi ses. Hvad hedder det? Men vi er rimelig godt foran lige nu, ser det ud til. That's pretty pokers. Vi skal bare køre den der Roskilde Festival-taktik der. Men true. Jeg føler også, at vi har været heldige med, at lootet hernede og de kills, fordi hvis der man lige starter ud med at få kills hernede, så chiller man ret hårdt. Jeg blev sygt slået ihjel. Take B'en. Så lige kommer der en, mand. Yeah, go after us, go after us. Nej! De så. Der er en anden. Der er ham. Der er en eller anden heroppe, jeg ikke lige... Er den siddende fast i luften, eller hvad? Det gjorde han ikke. En Uzi er fucking smadret. Det er ikke engang en Uzi, det er en... Eller jo, det er en Milano. Det kan være, det er sådan en slags amerikansk Uzi, måske. Der har kommet mange op på dig, Jones. Jo. Han har cracket op på taget. Er I med i huset? Nice. Munition box. Var der en op på taget derop? Han er low. Der er en nede ved det der, hvis ikke du så om det. Ja. Kring om der. Oi. Ej, karamba. Jeg har en gas med, så jeg skal lige... Jeg ser ham. Lige ude til højre. Styr på dem. Ja, kan du ende dem? Ja. Og vend i hans teammate heroppe. Vi skal lige lade ham løbe lidt. Bare ende ham. Nej, der. Ham der. Jeg kan ikke finde ham. Han er... Godt, Mike. Nå, hej. Au, hej, hej. Og sådan en anden helikopter, Jimmy, der bare flyver rundt. Hvorhenne? Nede på lootet. Han skal bare... Han er landet deroppe. Nej! Det er fint. Hvis du dør, jeg er god set. Han opdager det ikke. Det der tårn der. What? Bam. Vi har 26 kills, vi gør for 40.
trying to stay alive, man. Hold up. Der er to af mig, jeg gerne vil have. Sæt inden eller op eller? Ah, jeg fik en. Det er fint, det er fint. Kan I køre mig ind? Ja, ja. Jeg tror ikke, den er vendt. Nej, hvis jeg får kills. Så syg, dude. Du er så syg, dude! Kom on. Lidt lækkert. Jeg bliver trillet af MAC-10. Jeg har nogle gange at trække vejret, altså. Fuck det der. Sygt. Så bare lad dem blive live. Han ser bare ham så dumt. Venter lidt på, der er to, der lige gider flyve ned her. Der er en, der er low jobs, ja. Teammaten er under mig, så han skulle lige lade løbe det. Er der ham nede ved mig her? Jeg kan ikke lige, hvad den der klods, så ikke der er blevet på. Ja. Jeg tror, alle mand, der kan være inde lige nu, de er inde. Der kommer i hvert fald en ind der er en, der respawnet. Der så en. Der er så en til venstre, en til venstre. Ja. Ja. Jeg kan til at stunne mig selv. Jeg vil gerne op. Nej. Kom. Bare lad være med at skyde dem, fordi der er stadig den der redeployment der. Der. Så bare chill, bare chill, bare chill. Hvordan skal det der nu betyde? Et øje tilbage. To tilbage, ja. Fake. 24 kills. 44. 44? Holy. Yo, goated! Nej, 46. Hvad? Okay, matematik. 46. Ja, 46, ja. Jonas er varm, bror, mand. Yo, okay. Vi har snart... Okay, man kan bare lige et mere... Vi har kun 40 plus kickgames nu, jo. Jo, 48, 43, 46. Vi fik lige, lige før, jo. Altså med den her hastighed her, vi kan lige nå 2-3 wins mere. Altså de skal have... Jeg ved ikke engang, hvad det er storligste win her, men de er næsten nødt til at have en slå deres egen rekord. Så jeg kan også udstille, at den er flere nu. Nej. Ej, down ham. Sygt. Tag lige den her bounty, hvis vi... Camp of which Nej, så den kommer nej for mig. Get good. Fuck, jeg fik 3 kills. Nice. Yes, krass. Ah, den. Team er der herovre. Kan vi købe... Hvad ser jeg en? Den blev trillet i røven. Prøv at rush dem der op på taget. Hans teammate, den er.
Jamen er der nogen nedunder? Der ikke er... Ja, det er mig. Under mig også. Under mig? Ja, det var lige ned. Damn på Jax. Det får jeg i hvert fald efter det game her måske. Nej, okay. Det er sneakers. Ah. Den har jo endda recoil, den her. Hvad sker der? Hvad er der nede? Kom. Er han ikke dead? Jeg har 17 kills. Jeg har 9. 6. Dude, der er stadig 15 tilbage. Det kunne blive et 50 på der. Det kan ikke sejne, det er ikke krass. Og jeg overlever den der. Hvad sker der? Ja, vi skal bare ikke dykke om. Jo. Nej, der tog jeg over, der tog jeg over. Der er en af dem er low, hans teammate, han har også lige droppet ind. Nede. Vi har allerede 35, vi har 37 kills. Yo guys. Skal jeg lande på ham der? Ja, bare gør det. Har du dem? Jeg har lige en her, jeg mangler at finish. Så jeg har god våben. Ja, så var der så lige en shotgun boost. Ej, fuck. Nice. Vi skal have folk i live, Ja, vi skal have folk i live, ja. Der er stadig halvanden minut af rebirthen. Der skal bare choppes nogle kills nu. Det er sneakers. Jeg vil rigtig gerne op på det tag der. Få ham, dude. Synes, end ham. Nice. God tid. To og 40 kills. Ja, yeah, dude, det er fucking godt. Den her, den har vi. Der skal bare dræbes noget ind i rebirthen. Får du ham dernede på taget? Ja, han er død. Der er en, der dropper ned ved siden af dig. Herover af. Der er en dernede. Der er også Lotter droppet dernede. Der er droppet helt vildt mange dernede. Okay, goddag. Var der en oven på dig? Land dig ned på, så hurtigt du kan, bro, hvis du kan. Prøv. Åh, du lander nemlig ned med Fennec og sådan noget. Justus. Der er helt holdt tilbage. Åh, hvorfor fik jeg ikke det kill der? End ham. Sid der. Syg. Okay. Åh, gud. 64 kill game, guys. Sygt. Jeg var en omkring venstre. Jeg ved ikke, hvor fanden det var. Jeg ser en. Der er en derinde, Mækker. Er der? Ja. Kun en. Det ved jeg ikke. Jeg så en løb derinde. Jeg har jo ikke en anden. En mere. Jeg tror, det var... Er det ikke den der bag os, så? Køb mig og vi. Ja, vi kan også nå at queue et game mere efter den her. Og vinde den og queue et mere, måske. Hvis vi lige får ham her. Så der i huset. Ja, let's go. 49! Yo! Goated! 27 kills. Hvor meget? Det er for 43, det var 43, så det er 6 point mere, eller hvad? Nej. Nej. Det må det være. Har vi fået 1000 før? Jo, jeg var 44. Okay, så det er 5 point mere. Nej, hvor det varmt. 27 kills også, dude. Ja, bror, jeg ved ikke, hvad fuck der skete. Jeg smadrer bare derudad. Jonas er jo vinde galt, mand. Jo, vinde galt! Go to dub, mand. Bror, umuligt, de får flere point. Ja, det tænker jeg også. Nu tænker jeg, vi... Så skal de droppe et 60 kill game eller et eller andet.
Altså skal de bare, de skal, det game der er i gang med nu, skal de, altså det er lige færdiggjort i game, så de kan nå et mere. Jeg tror vi har vundet. Ja, skal vi lige check the stream game reactor. Den er lidt booked. Skal der noget her. Han chiller ham der. I had a good comment here. Now, I'm going to try to get an interview here with the winner once Det er mig, Erling. Interview. Interview? Nå, spændende. Så skal jeg snakke på engelsk, jo. Okay. Du skal bare være heller toxic. Fuck, du er der! Okay. Bare sige, det var det nemmeste, du nogensinde har været med til og sådan noget. Yeah, sorry for the dead air. I'm just making sure that all scores have been updated. Bare sige, du først tændte din skærm den sidste halve time. Hold nu kæft. See our winner right here, and then hopefully I'll have them all jump into the interview channel on Discord. I know you're watching, Jax. Nah, I know you're watching. Skal jeg bare have ind? The winner right here is Jackstyle with 182 points. Let's followed go! Followed by Pace in second place with 169. Thomas Pace in third place, 153 points. Vi vandt for Danmark! And then down from there. So, congratulations to Jackstyle. You are the winner. And you win 1,600 euros and 3 A10 gaming headsets. As if you needed any more help in dominating. But hope not. On the Discord server, let's get ja, all to drop in just for a quick little chat. Og ind på deres interview. Ja. Hvordan hopper jeg derind? Oh, hello? Yeah, he's watching the stream with a short delay. Ivan. Okay, let's ping him here. I'm already here. Tror jeg kan have lyd på chat. Der bliver jeg skrevet på tastaturet. Mm. Oh, he is muted right now. Hello? There you go. Hello, hello. Hello, hello. Can you hear me? 1, 2, 3. He's definitely talking, but I can't hear him. No. Kan du høre mig på stream? No. Let me see. De kan høre mig på stream, men de kan ikke høre mig. So... Hello, chat. Vi vandt en chat. Press V1. Okay, there we go. Sorry about that, Jax. No problem. Now I can hear you, and interviews work better when, you know, you can hear the interviewee. So, you guys were dominating right out of the gate. I mean, I think it was 4 wins right out of the gate, and then I think you actually improved your score 2 times during the stream. But tell me a little bit about your tactics. First of all, what were you trying to farm, you know, get 2 kills from a crew instead of wiping the team and then getting them again when they plucked down, or what was the strat? We had 2 strats in mind. One of the strats was to split up and get the most kills we could, like in a different place in the map. But we tried to play it safe in the start to secure some big kill wins or some medium kill wins. And that actually went pretty great because we got a 48 kill game in the second match. So we just went on with that strategy, and we just kind of, me and Magic, we split up, and then Dr. Jones went solo, and then we tried to get the most kills we could. And then we also in the last bit of the game, we tried to get people into the game again with keeping the people alive. Yeah, it all came together. Well, one more time, congratulations. You are the winner of the Rebirth Island Rumble, and I'm gonna let you go so you can get back to your Twitch channel and keep on playing. And we're gonna be ending the stream here, so I recommend everybody go right over on Jackstyle and you know, congratulate him on the win. So see you around, Jax. See you around. Yo, go to. What's up? Stabil. Total lækker stemning. Jeg var lidt Phil Stankman der. Hvad er din strats? Skyd hoveder og spørg senere. Skyd i hovedet og spørg senere. Fik vundet nogle skies. Vi vandt. We won it all. We won it all. Og vi har måske også vundet nogle headsets. Nu ved jeg altså ikke lige om... Nej, jeg skal ikke have nogen headsets, mand. Var det ikke andenpladsen, der vandt headsets? Nej, vi vandt også. Ja. Seriøst? Ja, men jeg ved ikke lige helt... Første med, at var 3 headsets. Jeg har allerede en af dem der, de ligger bare og flyder. Giveaway, dude. True. Kan også bare give mit væk. Jeg ved ikke lige, det er sådan et low-tier headset, det der, er det ikke det? Astro A10. Jeg har fået et Astro A40, jeg har ikke lige ved, hvad jeg skal bruge til. Det ligger der i. Send til Flinders. Send til Flinders. Så bare på MacBook'en. Der er det stadig brug for et headset. True. Tillykke! Jo, tak. Jamen, ja.
Det giver det meget godt. Jamen det er også meget vand i vejr. Altså vi har samlet vundet 1600 euro, men jeg giver prize poolen til drengene. Skal vi kys? Wow, vi skal kys. Good guy, Jax. Nice. Wow, god stil. Ja, ikke? Wow, du så godt. Står håbet som og sådan det 5.